De lækker lidt. Jeg er gået vest, så hvis andre vil gå en anden vej, er det fint. Oh fuck. Hvad? Hvad har du gang i? Halløj, og velkommen til. I dag, det er sådan lidt en blandet episode, og der er klippet rigtig, rigtig meget i det, fordi vi kommer til at lave en masse ting. Vi starter simpelthen ud med at holde en konkurrence, som hedder Nordlands bedste headhunter, tror jeg det var, de fandt på, noget i den stil. Fordi der er sådan en plugin add-on, hvad det hedder, på det her, den her server, der gør, at man kan få sådan nogle ruder her. Og det kan man få ved at nakke mobs, og man kan få dem ved at købe fra sådan en villagers. Men det er de her player heads, mob heads, vi går efter, så gælder simpelthen om at få så mange af dem som overhovedet muligt. Og det brugte vi en time på. Reglerne vil jeg forklare lige om lidt. Det blev klippet rigtig meget i, fordi at vi var 7-8 mennesker, der løb rundt hver sin retning og ledte efter mobs, så serveren den laggede rigtig meget. Og det var forfærdeligt at kigge på, og det var også langt, så det klippede meget ned. Men videoen bliver nok stadigvæk okay lang, fordi at bagefter, så skulle vi endte, nakke dragen, få nogle elytras forhåbentlig. Hvis I ser på mit armor, så kan jeg se, at jeg har et par elytras på, så spoiler, det er for et par elytras. Yes. Ikke mere snak, lad os bare komme i gang. Der er en gave til dig, værsgo. Man skal da bruge 10% penge. Hvem skal du høde? Var det min? Det ved jeg ikke. Hallo, jeg havde 4 hjerter tilbage. Er du det? Og det var ikke om mig, der trykkede på den fucking sag. Jeg troede bare, man instant døde, når man trykkede på den, men jeg prøvede at løbe væk samtidig. Oj. Jeg har dog ikke nogen slats med, men... En svamp? Hvorfor må jeg ikke stå på svamp? Jeg er på vej! Du behøver ikke råbe. Jeg er lige her. Ja. Sådan, en svamp. Og sådan, der kan ikke måles i diamanter. Jeg vil en sort kat til mig, så bliver jeg glad. Vi står midt i ørken om natten. Perfekt, nu er kommet igennem og sov. Nej, jeg kan ikke sove. Jeg kommer og sover. Og det går ud på, at vi har alle en time til at finde så mange hoveder, vi kan. Og der er nogle regler, og det er, at kun et af hver hoved tæller. I må ikke bruge spillerhoveder, fordi det vil være strengt. Det vil være sabotage. Så det gør vi hende ufi med. Ja, og det er kun hoveder, man selv har dræbt sig til, som tæller. Og man må ikke bruge hoveder fra Wandering Traders. Altså, man må gerne tage deres hoved, kan man det? Ja, du kan nok. De dropper altid. Okay, det må man det gerne, men man må ikke trade sig til hoveder. Okay. Spørgsmål? Det er ikke tilladt at bruge... Det er ikke tilladt at bruge farms. Det er ikke tilladt at dræbe andre styr. Det er ikke tilladt at dræbe andre deltagere. Hvad hvis man aftaler det internt? Det må man heller ikke. Nej. Spørgsmål. Jeg har lavet spørgsmål. Nej, der er en regel mere. Ja. Det er ikke tilladt at bruge hoveder, som man har fået, før vi starter. Okay. Spørgsmål. Det er fordi en time, det er ret lang tid. Har I frikvarter? Nej, der er ikke frikvarter. Jo, du må godt holde pause i en halv time, hvis du vil. Okay. Men du får ikke lov til at holde længere tid af den grund. Okay. Hey. Nej, ikke. Start forfra. Nedtælling. 3 2 1 Go! Yeah. Go Twins! Kom her lige, funke! Jeg fik min hoved! Ej! Nej! What? Er det virkelig så nemt? Ja, kaniner er vist ret nemme. Åh, babyer giver et hoved. Jeg fik et hoved, ja. Okay. Du må heller ikke dræbe babyer! Det må man da godt. Så dør baby. Ja. Hvad hvis jeg bare dræber alle kaninerne? Nej, du får kun jamen, så kan jo godt griefe andre ved at nå. Altså, det kan man jo godt. Jeg kan godt nok alle kaniner. Kaninhoved. Jeg har to kaninhoved. Sorry, kaniner, men... Åh, det giver minuspenge, hvis man kommer til at få mere end et. Hvorfor er det så skidt så svært at ramme? Jamen, loot. Så, I skulle jeg have fået to katte. Nu kan jeg godt nakke alle siger. Looting har effekt på hoveddrop, ja. Okay. Meget. Wait a minute. Er folk langt væk? Der er lige spawnet en wandering trader lige der, hvor vi kom ud af portalen. What? Wow. Det er fucking heldigt. Der er lige hovedet til mig. Der er lige hovedet til mig. Altså, jeg har kun fået et hoved. Jeg har ikke fået nogen hoveder endnu. Okay. Ej, jeg fik kun to. Jeg kan finde ud af at ramme kaninerne, de der pissammer. Jeg var stresset. Åh, der er et tempel! Jeg bliver meget stresset. Hvis du løber derinde, så er det tempel run. Der er en katte! Nej! Dem skal jeg jo bruge!
Jeg har fisk, hvad til dig, hvis så har du et valgkønne, dræb eller hoved. Okay, jeg bruger lige på lidt tid på tæmme kat her. Det er mit trækker her. Ja, og hvad med forskellige farver, kaniner? Ja, det ja. Forskellige slags hoveder. Jeg fik en kat, Isko. Sådan. Vi skal bruge to. Ja, jeg får dem til at følge efter mig. Hvis nu man har en med, der er villagers. Smart, tænk smart. Villagers. Og de har forskellige job. De tæller. Iron Golem. Iron Golem hoved. Det er skide farligt, jo. Jeg hjælper dig, Karina. Jeg har prøvet at dræbe dem. De dropper ikke. Jeg har i hvert fald ikke haft held med dem der. Fuck, I var liv, mand. Hallo, kønne. Den gav ikke noget hoved. Åh, klokke, den skal have. Ja, det er min katte. Det er min katte. Hvis de finder en seng, så bliver de der, altså. Nå. Nå, hvis vi dør, mener du, eller hvad mener du? Nej, min katte, tror jeg. Nej, hvis kattene, de finder en seng, så kører de ikke efter en. Hvor på den anden har jeg mistet min anden kat? Ja, den ligger i en seng. Åh, nej. Jeg har et spørgsmål, ikke? Ej, ja. Kønne, din kat ligger bare slapper af. Ligger den herinde? Med det, og, altså, når det er, man taber, så skal man vel kun gå af med det originale hoved. Du skal ikke sidde der. Og duplikerede hoveder. Ja. Jeg kan slet ikke få kaninhoveder. Jeg kan bare ikke få verden til at load for mig særlig hurtigt. Det kan heller ikke, for os andre. Okay. Det er virkelig dårligt. Vi er 7 personer, der prøver at load verden over det hele. Ja. Det er en dårlig del, vi gjorde det. Jeg kan heller ikke. Jeg synes, det er fantastisk. Det er rigtigt, ja. Jeg har ikke taget bier med mig. Du har ikke taget hovedet med hjem, for du har bare taget en beehive med hjem fra. Heste! Skal et hestehoved? Der er en lille demokrater. Nu får du dislikes af dine Star Stable fans. Ja, det må man sige. Det går ikke. Over hesten. Man siger da ikke nej til... Har I fået hestehoveder før? Nej. Ja. Jeg har et skelethestehoved. Wow. Nej, har du? Altså ikke nu, men altså derhjemme i basen. Nå, jeg skulle lige sige derhjemme. Ja, der er sådan et skelethoved. Som man fandt med jyde. Hvor skelethest. Ja, Lukas han døde i sidste uge. God hest, god dreng. Han hænger lige op på væsen over kaminen. Hvis I ser mig et sted, så har jeg altså en kat løbende efter mig, som jeg gerne vil have, som ikke skal dræbes. Jeg har også en kat, to katte efter mig. Katten må være, jeg har hørt. Kønne, skal jeg dræbe din kat? Nej. Jeg har to rækker hoveder indtil videre. What? What? Altså, på den lange række eller den korte række? Jeg har ikke to rækker. Okay. Men en lang eller kort række, du bliver lige så nødt til at spise. Okay, jeg har ikke to lange rækker. Men du har to korte. Det har jeg i hvert fald. Jeg er faldet ud af verden! Nej! Seriøst? Ja, det er også slemt lige nu i hvert fald. For ja, det er. Ja. Jeg står og slår til en gris, så jeg kan ikke slå til den. Det bliver rigtig godt i enden, det her, det kan jeg fornemme. Nej. Ja. Nej, I skulle blive timer. Ja, vi er to på et hold. Fair. Men jeg synes godt nok ikke, at mig og serveren er på timer lige nu. Den er ikke nogen. Nej, der er ikke nogen, der har team med serveren. Det er vildt svært. Jeg vil så sige, I skal lige passe på, når I siger forhoved, at I udtalt det ordentligt. Altså, jeg synes, jeg sagde det. Jeg synes, jeg artikulerede det meget. Okay, der kan man nævne, at der er en, der tager sådan en dansk uddannelse. Artikulere. Jamen, jeg har jo haft... Hey, skil på hovedet! Hey! Jeg har faktisk haft dansk på A-niveau. Jeg får bare ingen hoveder. Det er forfærdeligt, det her. Jeg fik et bihoved. Og nu er jeg håndværker, så det er... Du får altid et bihoved. Jamen, jeg fandt en bi. Er det en bikub? Nej, det er det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er et eller andet, der svæver. Nå, det var en bikub! Jeg kan ikke finde andet end ørken. Ulf. Jeg har seriøst også bare kun en ørken. Angry bee. Giv mig lige... Det var i cirkler. Nej, jeg svømmer over et helt hav, og der er en ørken igen. Jamen, jeg er også blevet med at finde sumpe. Så er jeg sådan fucking akacia ting nu. Han er forhovedet. Altså, Mathias. Ja. Jeg synes ikke, du skal prøve på det der med at dræbe en wither med det her lag. Nej, det bliver fandme ikke godt. Ej, det er måske lidt voldsomt. Drenge, I skal lige hjælpe mig. Det føles altså meget, meget mærkeligt bare at gå rundt og dræbe alt, hvad man ser. Ja. Det føles også godt. Ja, det er rart. Det er normalt, så jeg synes lidt, at vi skal gemme det her. Nu er det bare at dø. Dø. Heste, de kunne være gode. Det kunne være gode heste. Nu er de døde. Ja. Jeg fik et kyllingehoved. Hold den. Fik du et... Kyllingehoved? Hvorfor flyver den her gris?
informere om, at der er 35 minutter tilbage. Jeg kan informere om, at serveren har det rigtig skidt lige nu. Tak, tak chef. Virkelig? Jeg synes ikke, den har mere skidt, end den har haft sådan hele tiden. Nej. Grisehoved, grisehoved, grisehoved. Fik du grisehoved? What? Nej, jeg prøver bare at fremkælde det. Nå. Okay. Det er bare sådan at... Hestehoved. Du har allerede tabt den her headhunt. Nej. Nå, okay. Du har lige så meget som mig. Det er meget godt. Hey, ved du, skønt. Havet er til pynt. Nej. Ja, det er rigtig rigtig svært. Hold den tuba. Hvorfor vil du nogensinde prutte i en tuba? Altså, det er jo sådan en, man har oppe i munden. Jeg tænker bare, det lyder godt. Det kommer an på, hvordan man spiller på den. Jeg tror, det er svært at lægge røven tæt nok til. Jamen, jeg tænker bare, en tuba lyder i forvejen lidt som en prutte, ikke? Altså, jeg tænker, hvis man prutter i en tuba. Men du skal virkelig have et kæmpe pres. Jeg tror ikke, du kan prutte hårdt. En prutter har der voldsomt pres på. Kan vi ikke snakke om det? Det er hårdt for, at der kommer lyd ud af den, så. Hvorfor skal I lige pludselig sige, at jeg er mærkelig for at snakke om prutter og tubaer? Okay. Jeg har virkelig brug for at finde nogle kylling. Den her iron golem er virkelig meget varmest. Ja, bare, virkelig meget, ja. Og kylling. Kælling. Kælling. Åh, det var inde på, hvad fanden? Oline. Nå. Det var sådan noget, så kunne man sådan få bamse og kylling til at sige sådan nogle sætninger. Ja. Bamse, boller, med... Kyling. Nå ja, det kan jeg godt huske. Jeg tror faktisk bare, vi har ødelagt serveren. Ja. Yeah. Hvem er det, der sidder og drikker? Man ved det, Anders, så jeg ved ikke, hvorfor jeg spurgte. Jeg har stadig ikke fundet bier. Bier vil virkelig gøre godt. Jeg har 4 forskellige bihoveder. Ja, nej, det har jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan I kan dræbe dem i en. Ved at have gode våben. Men hvad dræbe dem? Hvis man dræber dem i en, så når de ikke bliver sure. No. Det har jeg ikke haft held med. Jeres hoved og grisebasser. Altså, kan det ikke lige snart blive et tidspunkt til, at jeg kan give de her villagers en profession? Der er 10 minutter tilbage. Lad være med at sove, lad være med at sove. Nej, sov. Hvis I sover, så kan Anders få en masse hoveder væk. Jeg er allerede i gang. Jeg kan simpelthen ikke gøre noget ved det. Nej, du kan sikkert selv, hvis du kigger ud af sengen, så tror den ikke, den luften. Sådan. Kæft, min kat, den skytter hånden. Jeg vil have et grisehoved. Jeg prøver at dræbe en drowned. Det jeg struggler lidt, for han har en trident. Oh my god. Fald ud af verden. Gør det noget? Nej. Ja, yeah, jeg har fået et grisehoved. Jeg fik en trident med loyalty 2 og impaling 3. What? Okay. Impaling er også en enchant, men det skulle da rigtigt. Tænk lige, hvad fanden har jeg lige? Hvor lang tid var det, I sagde der? Der er... 6 minutter. 6 minutter. 6,5 minutter, faktisk. Jeg bliver nødt til at spørge, er det overhovedet fedt at vinde, fordi man vil vel gerne selv samle hovederne? Nej. Det er en rigtig dårlig plan, det her. Jeg synes, det er fedt at få hovederne. Jeg synes også, det er fedt. En grå kat, den er nok ind i en seng. Den lille bitch, hvor den hen? Det er bare ikke kønne, man forventer, at der kommer sådan et ord fra. Jo, det er. Nå, okay. Og bitch, det er jo det navn, skriver. Det er det ord, det bruger jeg meget. Det tror jeg faktisk jeg kan se ind i det fjerne. Jeg ved ikke lige helt. Jeg skal have fundet min kat. Anders, du skal ikke tage min ender chest. Det er min ender chest, din hat. Men er det her, du har mistet den kønne? Det tror jeg. Jeg havde den lige før. Hej. Hej, Bedulla. Nå. Hvad? Du skal da ikke spørge, om hendes kat er hårløs. Nej, nej, det er også klamt. Nej, hvad? Nogle gange stiller de sig også foran dørene. Keep impossible. Mød mig, ring mig, det er ikke engang en ting, nej. SMS er også helt okay. Kommer jeg gerne, baby, mød mig, ring mig, det er ikke engang en ting. Jeg bliver altså nødt til at spørge, spawner cut kun i havet? Kønne, jeg har fundet en grå kat. Hva? Nej, altså også sygt. Den er kommet tilbage! Nu har jeg set. Hvor står den i røven på den anden? Salmoner, men jeg har ikke fundet nogen krater. I kommer til at elske mig. I skal... Bare roligt. Altså, vi har alle sammen burpilkøn. Jeg ved ikke, om vi alle sammen har. Der er nej! Ja, det er lidt sådan nogle slatte vinger. Okay, Katrine. De er sgu angry. Ja. Og jeg troede, det er det her sorten af øjnene. Så! Nej. Det der. Anders stjal min kugler, eller klokker. Din klokke. Anders, giv mig min klokke tilbage. Okay. Alle sammen, den årlige, som jeg ved ikke hvor ofte. Årligt. Årligt.
Jeg ved ikke, om det bliver årligt endnu, men ja. den meget traditionelle nordlandsk hovedjagt, den er slut. Tiden er gået, og der er ikke flere hoveder i kisterne. Eller der er masser af hoveder i kisterne. Der er faktisk ret mange. Du har bare snakket dem, og tak for i dag. Der skal ikke flere hoveder i kisterne. Det du har tømt alle kisterne, så der er ingen hoveder i kisterne, vi var alle sammen dårlige. Hvad? What? Ej, hvor sindssygt. Og det er forskellige viljers. What? Hvem fik skiltet, der skal altså lige stå grib med P? Grib? Det bliver... Tror jeg, at... Nej, jeg skulle lige... Det var hyggeligt nok. Det var hyggeligt nok. Det var da sjovt. 16 hoveder. Nå, lad os se, hvor mange hoveder... Jeg har ikke så mange som grib. Så... Du har okay. 11 hoveder. Yes. Tæt på. Hvorfor skal du lægge dem på sådan en mærkelig måde? Du har 10 hoveder. Du vil ikke tælle. Der er 10. Og der er 13 hoveder. Nej, 12 hoveder. Der er 10. Ej, hvor ser katten sjov ud. Kat? Hvad for en? Stor i hjørnet. Salt and pep. Nej, what? Salt and pepper rabbit, jeg står stum ud. Kæft, det er flot. Jeg vil ikke sige, hvem det der det ligner, men jeg ved godt, hvem det ligner. Jeg starter med J. Jonas? Ja. Er det... KK? Står ikke det. Alex. Var du overhovedet med? Jeg løber cirkler. Beduna? Hvad? Og der var også... Der var også en god dat, god dat, god chat hedder det. En god daddy. God dat. Jeg virkelig fundet bier for at vinde. Okay, så den første kiste... Jeg skulle virkelig have været ude i havet for at have en chance. Bier og villages. Ja. Ej, hvis jeg bare havde fundet en tømme, så havde jeg... Ja, men da er du heldig, at alle har givet griben på diamanter den anden dag, så jeg slipper. Det er skide godt. Vi mobber katten. Hallo? Han må ikke gulvmobbe. Ej, du skal ikke have lov. Hvad er nu søde, drenge? Sindssygt, der var lag. Jeg tror, jeg skal ind og udvælge nogle katte til kamp. Ja. Mod Wither? Åh, katte med arme. Så bliver det til Rosa. Ja. Wither Rose. Det bliver til Wither Roses, det gør alle mobs, de dør, det er der nakker. Ja, vi skal have lavet en Wither Enderman farm. For jeg kan huske, at jeg spawnede en Wither, og så døde den instant, der blev til en rose, og jeg vidste ikke, hvad jeg kunne. Får du nogle Wither Rose? En Wither Rose. Nej, katten er flygtet. Den er flygtet. Den er flygtet. Den er flygtet. Hvad er du, kat? Hvems ulve er det? Nej, den er ikke død i et kaktus. Nej! Okay, tak for det. Hvem har ulve? Det er mig. Katrine, der har 500 dyr. Jeg tænkte, at de skulle med på tur. Så når vi kommer til at lægge alle sammen og falde i vøje, så er det på grund af Katrines katte. Nej. Så fordi Katrine har åbnet katte med. Ja. Nej. De er søde. Ja, det kunne aldrig være Katrine. Jeg synes, vi skal modde det her, så at vi kan give rustninger til katte og ulve. Det var godt. Ja. Yeah. Og vi skal fodre ulve med dragekød, og så bliver de kæmpe store, og så kan vi ride på den. Hvor er folk henne? Vi er i Kobe-space. På Kobe-ø. What? Kan jeg bare kaste en? Ja, jeg troede lige, vi skulle finde til Nej, det gør vi ikke, det er bare gode, og vi går bare. Den her vej. Au. Oh, jeg slog Katrine. Det er så dumt. Jeg har ulve efter mig. Nå, hvis du logger ud egentlig, hvordan vi... Nej, det går nok. De bider bare så blidt. Hallo, hvem skyder min båd? Det er sikkert nu. Undskyld, Koba. Det var faktisk mig. Nå, okay. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg vil skyde kattekillingen! Nej, stop! Du kan sgu ikke drikke min kattekilling. Den er død. Cat was shot by Noofy Boy. Ej, okay, det er ikke okay. Vi kommer hen til vores slime farm. Jeez! Nå, det kan være, at vi samler nogle slime farm. Flere Peppe Villages. I skulle jo angre bare min... Kommer Michael Phelps lige til sidst? Øj, der er en wandering trader. Er det ikke bare den der... Det er bare den lame, jeg så i går, jeg snakkede om, tror jeg. Det der tager en båd med? Ja. Ja. Luffy! Hvorfor kan han med? Han kan ikke administrere sådan noget der. Han drowned her med en... Hvad for? Sorry. Oh. Er der en trident? Og den er en jungle? Ja, okay. Men jeg nakker den, bare roligt. Jeg nakker den. Hvorfor kan Koba sætte din hund ned? Jeg ved det ikke. Hvad er med det, Mathias? Det burde han da ikke kunne. Mathias? Nej. Hvad er det for noget underligt noget? En fælles hund. Ja, fælles hund. Er vi stadig sikre på, at vi går den rigtige vej? Jeg kan også sætte hunden ned. Går i den rigtige vej? Lad mig sætte min hund ned. Yeah. Jamen, det er sjovt, man kan. Jeg kan også skyde hendes hund. Lad være. Skib. Åh,
Hov, det er stadigvæk. Jeg skulle have et højt hus, der er der i gå lige lidt langsommere, jeg er slet ikke... Okay, vi venter lige på... Hvorfor er det der hus så høje? Det er fordi det er højhus. Jeg tror, du er sådan flere kilometer foran os. Det er højhus. Jeg står sgu sammen med Kønne og Anders. Jeg tror, jeg har fundet nogle af mine gamle kønne. Hvor er de henne? Det er jo dig, der skyder. Højhus, mand. Vi skal over og farme jern. Ja. Jern, mand. Der er to af dem. Ja. Åh, oh, kæmpe hus! 9-11! Nej, okay, gød. Åh, voldsomt. Voldsomt. Åh, han har en blomst i hånden. Han giver en blomst til... Åh, oh, Nej. Det er jo helt sikkert. Ej. Det er jo sørgelig og Twilight, det her. Var der et hoved? Twilight sucks. Åh, oh, jeg er jo en hit. Er en film. Oh. Nu går den tilbage, ikke? Det må være lige. Ja, lad os prøve at gå ned her. Åh, galt! Ej, jeg har ikke nogen pil med Lund. Luffy! Hvem er det, der bliver ved med at skyde? Hvad sker der? Kan vi have Luffy holdet? Jeg synes altså godt, at de kan behandle katten over. Oh, nej! Hallo. Nu ikke nogen buer til Luffy, Anders. Jeg har fundet det. Sådan. Det er lige her. Woo! Står der i chatten, at jeg skyder den? Ja. Kom frisk. Så skal vi bare have fundet det der. Hvor gik griben ned? Vi lavede et hul. Oh, der er bookshelf. Dem vil jeg gerne lige have. Jeg har fundet det! Ja, vi har fundet den. Kønne, der er ikke tydeligt, hvad vi har fundet. Jeg er ved at farme... Jeg hopper ned! Nej, I skal ikke sove. Seng, alle sammen. Vi skal sove. Nå ja, jeg tager lige nogle bookshelves her. Var der nogen, der smadrede spawneren? Skal vi lave et eksperiment? Hopper I alle sammen? Det virkede. Anders, den tager han lige først. Jeg ved ikke, hvorfor det kommer bag på dig. Vi skulle alle sammen vente til det var. Vi sikkert. Anders var flot. Forsøgs, kan I en? Anders, op med dig. Jamen, så... Er det sikkert? Hvorfor har jeg ikke pickaxe med? Det er lidt dumt. Jeg kan godt skubbe nogen igennem. Der er sikkert en spoler inde i... Okay, det er lagget. Okay, kæmpe lag. Nej, det gjorde der. Men det er et fint sted, vi er. Okay. Det er midt på øen, eller hvad? Går vi bare i gang? Ja, der er vel ikke så meget andet for. Sikkert sted. Damn! Det kommer til at blive et helvede at skulle smadre. Jeg kan ikke skyde. Det er lidt spændende, det her. Hvad er det, der er deroppe? Den er sur på mig, den her. Hvad er solen, der er deroppe? Jeg var lige ved at ramme dig, Anders. Godt, Iem. Kunne du lade mig, hvis jeg er sur på mig? Kan man skyde op under jerngitteret? Ja, det kan du godt. Kan man det? Det tror jeg har lige bygget mig hele vejen op for at skyde ned. Jeg er temmelig ud til det. Åh, den er... Nå, jeg vil sige, den rammer. Wow! Wow! Hvordan overlevede det der? Kom, den klarer vi. Nuffy! Nuffy, seriøst! Hvorfor døde du af det? Hvor døde du af det? Åh, Nuffy! Jeg døde ikke af det! Jeg var lige ved siden af, jeg var altså også ved at dø af. Nuffy! Det er jo en eksplosion på helvede. Nu skal vi ikke skynde os samle det op, eller? Jo. Jeg er lige her. Nå, der er en kiste. Ah, okay. Nuffy for helvede. Man kan ikke have dig med til noget. Nu må jeg sgu glip af det. Skal vi ikke lige vente så? Vent! Lad os springe den nu! Hvem har alle mine ting? De ligger der. Jeg er ikke sammen. Det var i den her bedunen. Hvem har samlet Iskos ting op? Har jeg samlet? Altså, der var jo ild rundt om. Jamen det... Ja! Wow, Anders, så... Vi står og venter på Isco, så gør du... Åh, oh, wow. Ja, jeg mistede halvdelen af mine ting, på grund af nu, vi skulle dræbe mine ting. Ja, du får dem igen, mand. Jeg laver noget nyt. Ja. Man skal jo bruge det nu, når han skal derind. God stemning, drenge. Ja, der er rigtig, rigtig god stemning. Der var en XP bottle. Var der en? Ja, jeg fik den. What? Ja, på 70. You need a mint? Need a mint? Nå, det er det der. Nej, seriøst. Hvorfor hopper I? Ja, dine ting er også brændt nu. Nej! Hvem Nuffy? Min kun døde også, så... Jeg får ikke nogen enderpøs lige nu. Hvem var det, der gjorde den her gang? Jeg tror, jeg var ved at samle drageånden. Jeg forestiller mig faktisk også lidt, at jeg selv gjorde det, fordi jeg samlede drageånden. Nå! Det er også derfor, jeg var ved at smadre alle sengene. Kæft, der ligger mange senge. Men vi skal alle sammen afsted nu. Ja, jeg skal have nogle enderpøls, inden jeg skal afsted. Ej, har I husket blokke? Ja. Der er ikke nogen, der har fortalt mig, hvordan man gør det her. Katrine, gravel fungerer ikke.
Men hvorfor gør det ikke det? Men jeg har da ikke mistet det nogen ting. Det falder ned i void. Bukser? De lægger lidt. Jeg er gået vist, så hvis andre vil gå en anden vej, er det fint. Oh fuck. Hvad? Hvad har du gang i? Jamen, jeg skulle lige teste, hvor meget den sprang. Men jeg rammer op. Yay! Jeg bryder mig ikke om det her. Næh. Så går jeg går nord. Nå, til højre siger du, Isgård. Højre, og så burde der være noget koblestål. Ja, jeg kommer. Så tager du den der tættere på, det giver rigtig god mening. Okay, jeg kan også godt tage den der langt væk, men det er mig, der har blokket hele vejen herud. Ja, jeg tager den her. Okay. Jeg tænker bare, at jeg blokker også ud til det her, så skildes vi brønder der. Jeg kommer bare over og tager en stack diamonds for nu, så er det fint. Ja, det er du så færdig nok. Uffi, har du ikke virkelig mange diamonds? Han har et eller andet problem med mine. Han er digtet. Jamen, han har godt med vist mig sit hul. Begge. Begge. Det er rigtigt. Det var to meget store huller. Mm. Der plejer altid være så lang tid om at få at finde et skib og finde vinger. Ja. Det handler virkelig også om held. Ja, det er godt. Mm. Der er stadig nogen, der har fundet et fortryk. Men jeg har fundet et. Jeg har fucking fundet et. Okay. Dun. Jeg har også altid sat pisse langt om at finde nogle sådan fortryk. Ja. Det virker åbenbart. Er det med skib, Iduna? Det kan jeg ikke lige se nu. Jeg tør næsten ikke kigge op. Det var... Oh my god. Er det et skib? Jeg tror, det er et skib. Ja, det er et skib. Wow. Claimed. Det var rekordtid, det der. Ja, nej. Jeg havde glemt de der shulkers. Hack. Au, den gider jeg ikke. Ja, men det er iron. Dobbelt beskyttet. Ja, I see. Det er ikke så godt. Jeg lukker. Du kan ikke komme ind. Jeg har 4 stacks blå inden jeg stiller lort der. Jeg håber ikke, der er nogen, der finder mit skib, sådan før jeg kommer derop. Det vil ikke være kul. Nej! Jeg er faktisk rigtig tæt på, hvor du er, og det er det, jeg er i gang med. Så. No! Det er en sand historie. No, don't do it. Åh, nej, jeg kan sgu da ikke komme forbi det her. Hey, ej, der kan nok nogle gode ting i kisten. Nej, stop! Wow! Don't do it! I would walk 500 chunks and I would walk 500 more. Just to be the man that walks a thousand chunks to fall down at your door. Da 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 Andre tager det lidt, og... Der er faktisk en portal lige ved siden af, for det ikke skal være løgn. Det er jo faktisk... Det er løgn. Du lyver, Viduna. det er portal, vi kom igennem, altså. Ja. Tvivler ikke. Men hvor pokker kommer jeg op til skibet? Hvorfor er der en ender man op i mit fortress? Hvad hedder den det? Den bor der jo. Den skal ikke bo her, altså. Nu bor jeg her. Det er mig, der bor her. Der er også et... Er der et skib? Ej! Vi gik i en anden retning, så det er mundt over. Ja, jeg tror sgu ikke, det er. Jamen, jeg skiftede retning. Oj. Du skiftede ikke til vest. Og det ved jeg sgu ikke. Det kan godt være, jeg gør det. Nej, du... Jeg er gået syd. Så, der er en kønne. Yeet. Oh, diamond protection. Way. Diamond protection. Jamen, det var armor. Jeg siger kun sætningerne halvt færdige lige nu. Det er sådan lidt glad, ikke? Nemt. Okay. Det er bare med at sige, det er mit skib. Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, det er. Hov. Så er den der. Okay, så finder du lige et par til mig, ikke? Det er lavet, altså der er lige en... Unbreaking og minden på. Ja, tænker jeg. Hvordan pokker kom du derop så hurtigt? Jeg har interpølet direkte op på skibet. Wow, tror du godt det? Jeg er simpelthen så cool, kan jeg godt fortælle dig. Altså, hvis han misser, så rører han jo bare ned. Vi slutter simpelthen den her video af et sted, vi ikke har været før. Og det er fordi, at Isko og jeg, vi har været ved at bygge lidt. Vi er ikke nået så langt. Vi har gravet lidt og lavet lidt her. Vi er der jo simpelthen en creeper farm.
Det vil ikke være den mest effektive, men det gør sådan, at vi kan få lidt gunpowder. Og det er ikke optaget, fordi det har været meget bøvlet, trods at det er meget simpelt. Fordi vi brugte mange timer på at finde nogle katte. Jeg løb rundt i junglen som en idiot og prøvede at tame ocelots. Og der fandt jeg så ud af, at det kunne man ikke. Fordi at, fordi det kan man bare ikke med i det nye Minecraft, at man skulle bruge katte. Hvilken grund til at ende med at tæmme de der katte der, selvom vi var i gang med det der headhunt. I stedet for at nakke dem og få hovedet og prøve at vinde. Så fik jeg simpelthen gået og læse længe efter dem, så det gad jeg simpelthen ikke, så risikerer jeg ikke kunne finde nogen nye. Men den måde det kommer til at fungere på, når vi lige er færdige, det er langt fra færdigt, jeg skal nok vise, når det er slut. Så kommer det til at spawne nogle creepers, og så skal der være katte herinde, som skræmmer dem ud, så går de ud over kanten, går ned og dør på de her blocks. Og så ned under det, nu skal jeg prøve at brænde ihjel, der er nogle minecarts, som så kører rundt, og så skal der være sådan nogle aflastningsstationer rundt omkring, herude tror jeg det er, hvor den så kører op og ligger det i hoppers, og jeg står nede i kister, og så har vi fået en masse gunpowder. Så ved jeg ikke, om vi skal lave, en shop med det i spawn, så folk kan købe det, og vi overvejer også lidt, om vi bare skal give det gratis til folk for at være venlige, fordi vi er nogle gode mennesker. Men det må vi se nærmere på senere. Kan jeg komme op her? Uden at dø også. Skide det godt. Men ja, jeg kan lige vise her, hvad jeg har fået. Fordi det er også sådan, at efterfølgende jeg var derinde i Nether, eller End, som også blev kortet meget ned, fordi videoen ikke skulle blive alt for lang, som jeg sidder og snakker rigtig meget nu, det er så lige meget. Det går godt, at de her episoder bliver lidt langere, men sådan er det. Der sker meget. Så var jeg inde i efterfølgende, fik et par vinger mere, jeg har et par vinger på, der er mending og unbreaking på begge ting. Jeg har fået en masse shulker boxes, og det er ikke nok med det. Herinde, der har jeg mine tools. Der er noget træ og noget metal og sådan ting. Og så har jeg nogle forskellige random ting. Så har jeg noget mad og noget fireworks. Og nogle potions og nogle bøger. Og noget redstone og sådan en tom en. Men jeg har også... tror det her. Vi tjekker lige her det her. Ja. Jeg har rigtig, rigtig mange shulker shells. Så jeg kan lave en masse flere... hvad fanden har jeg gang i? Flere, hvis det bliver nødvendigt. Ja, så det er også noget, vi har på den her server. Double shulker shell sidder det vist. Ja, så det gør, så der står chance for at få shulker shell, så man skal garanteret to hver eneste gang, man nakker en shulker. Som I kan se, jeg endte heller ikke med at dø, det er faktisk meget overskåret, trods at det var en dårlig dag på den måde, det laggede meget på serveren. Så jeg formodede ikke at hoppe i møgde dø. Så jeg er stadig den eneste sammen med Grip, der ikke er død endnu. Så er der Anders, der er død 20 gange, tror jeg. Det er også lidt spændende. Men der er nogen, der spurgte omkring de her tweaks, ting, jeg ved ikke hvad det hedder, som vi har på serveren. Og det vi har noget der hedder FK-display, som gør at man et navn viser grå, når det er at man ikke har været aktiv i 5 minutter, som ikke begynder at spamme for AFK. Så har vi sådan noget statistics tænkning, det er ikke brugt, så man kan se nogle flere stats. Så har vi nogle armor stands, customizable armor stands, som gør at man kan give dem ting i hænderne og I kan pose på alle mulige måder, så man kan få dem til at ligne, at de hænger på vægge. Så kan man få en pickaxe til at hænge på væggen, for eksempel, eller en træfork, eller et eller andet stil. Så har vi trigger, der gør, at man kan gå ind i Nether. Så kan man skrive en command, så viser den, hvor den vil være hen i overworld, portalen, hvor den fører hen, og omvendt. Så har vi også det med, at det bare er en, der skal sove, for at det bliver nat, den grund, eller dag. Og mobheads, det er det der, de har forklaret om. Double shulker shields har jeg forklaret om, og player heads. Det er det samme som det der, bare tilfra, men det også fungerer med mennesker. Ja. Igen, jeg ved ikke, altså de her Minecraft-videoer, jeg kan godt lide at lave dem, fordi jeg synes, Minecraft er mega hyggeligt, men der er ikke så mange, der ser dem. Men jeg kommer fortsat til at lægge dem op en gang imellem. Og jer, der ser det, hvis I sidder med nu, det kan godt, vi ikke gør det, men hvis jeg gør det, så vil jeg godt tænke mig at vide, kan I godt lide, at det er sådan nogle lange videoer som den her, hvor der sker meget, eller kan I bedre lide, at det er sådan nogle små videoer? 15-20 minutter, den her kommer nok op omkring en halv time med sådan det dobbelte. Ups, nu er jeg nede igen hver gang. Nå, ja. Det vil jeg godt tænke mig at vide. Så jeg ved det fremover, når jeg laver dem. Om I godt bare vil se så meget som muligt, eller om det sådan skal gerne handle om et eller andet mere konkret, i stedet for blandt tingene sammen. Ja, det må I skrive ned i kommentarerne, hvis det er, I har noget til det. Jeg skal ikke snakke mere, fordi videoen sagt, allerede er meget lang. Men det var hyggeligt at være i End, og det er dejligt at få vinger, så bliver det meget nemmere at komme rundt. Så ja, det har jeg ventet længe på. Det er der mange af os, der har. Men vi skulle alle sammen være klar og kunne tage afsted sammen. Så det var hyggeligt. Tak fordi I satte med på den her video. Hvis I kunne lide den, må jeg meget gerne smide en like. Hvis I ikke kunne, må jeg også smide en dislike. Det er fair nok. Og så må jeg også abonnere, hvis I lyst til at se mere Minecraft i fremtiden.
selvom det stadig hovedsageligt er Fortnite, så kan jeg godt lige spille noget andet en gang imellem. Og så synes jeg, det er mega, mega, mega hyggeligt. Fordi der er en masse dejlige mennesker herinde. Så ja, kan I have det rigtig, rigtig godt. Hej hej.